Velkommen til Steven og Monopolet. God eftermiddag, mit navn er Steven. Vi har i dag besøg af 2 studerende fra VUC i Odense, som gerne vil fortælle lidt om dialog og kommunikation på skolen. Velkommen til Birgit og Daisy. Jamen tak skal du have. Mange tak. Altså kommunikation, det er jo mange ting, ikke? Det kan være billede, det kan være lyd, det kan være med dialekt, det kan være uden dialekt, det kan være på jysk, det kan være på ragnarok. Der er mange muligheder at få budskaber ud på. Ja, men man skal også gøre sådan, at man kan forstå det jo. Ja. Jamen, jeg har lige et enkelt lydklip fra vores forstander Marianne. Skal vi lige prøve at høre på det? Ja, lad os gøre det. Det var en rigtig god idé. Dialog og kommunikation. Her i 2015 har vi opnået en øget gennemførelse ved et langt sejt træk, hvor vi har formået at flytte fokus fra faglig formidling til relationsarbejde. Hun kunne da godt have sagt det på en meget bedre måde, så vi bedre kan forstå det. Ja, det er en lidt kringlet ordsprog eller sprogvalg, hun bruger, ikke? Men der er mange måder at kommunikere budskaber ud. Ikke? Ja. Hun prøver jo nok at fortælle, at vi bruger jo internettet rigtig meget til at få diverse dokumenter ud. Altså her på skolen, der kører vi også med et par programmer, ikke? Ja, altså vi bruger Ludus og Fronter til at kunne se på dokumenter og beskeder, der bliver lagt ud. Ja, altså jeg bruger det i hvert fald også til at kigge på lektier. Kigge, ikke? Og jeg afleverer også mine opgaver der. Jeg ser også mit skema og mit fravær og kontaktoplysninger til andre kursister. Ja, det betyder så ikke for breve og lignende fra skolen måske, men det hele foregår over nettet. Ja, jeg er endnu ikke modtaget noget fra skolen endnu, så jeg trækker det via Fronter og Ludus. Ja, det lyder vældig fint jo, men vi har fået fat på en lærer ude i marken. Skal vi lige prøve at høre, hvad han har at sige til det? Jo, jeg tror, han vil komme ind på noget arbejdsmiljø og arbejdsforhold. Lad os høre, hvad han har at sige. Jamen, jeg synes rent faktisk, at det er rigtig sjovt at være lærer her, fordi man møder utrolig mange forskellige slags kursister. Så det er rigtig sjovt at se nogle halvvoksne mennesker, som er i gang med at lave en uddannelse, og det vil vi selvfølgelig gerne hjælpe de unge mennesker til. Så jo, jeg synes, det er et sjovt sted at være. Altså, jeg synes, at vi har indflydelse på, hvordan vi omgås med vores kollegaer. Så ja, vi har da en høj grad af egen indflydelse på trivsel. Altså, vi plejer at gøre det, at vi kan afstedkomme nogle ønsker til dem, der nu sidder og laver vores skemaer. Men det skal jo selvfølgelig også harmonere, og hvis alle ønsker det samme, så er der selvfølgelig nogen, der bliver skuffet. Men som regel får de fleste vores ønsker opfyldt, heldigvis. Så det er dejligt. Ja, det kan vi også. Vi kan efteruddanne os, hvis vi har brug for det, og vi har lyst til det. Og skolen opfordrer oftest til, at vi skal på nogle kurser, så vi kan blive endnu bedre til at blive undervisere. Jeg holdt op. Der var en, der var godt tilfreds med sine arbejdsforhold. Stor respekt for det. Ja, det må man sige. Det lyder næsten for godt til at være sandt. Men vi har også fået fat i en elev. Skal vi lige høre, om han har det lige så godt som læreren? Ja, er det Christian? Det er Christian, ja. Okay. Lad os høre, hvad han har at sige. Ja. Jeg går her på VUC, fordi jeg godt kunne tænke mig at videreuddanne mig. Jeg har valgt efter en 10. klasse at komme ud på arbejdsmarkedet, fordi jeg følte, dengang jeg ikke helt var klar til ligesom at gå i gang med et skoleforløb. Så er jeg været på arbejdsmarkedet, og nu føler jeg ligesom, at jeg har den rigtige indstilling til ligesom at komme videre i livet. Nej, jeg har skam en plan og et mål med livet. Jeg vil gerne uddanne mig selv til journalist. Så det kræver selvfølgelig, at jeg får en god karakter, og det kræver så også, at jeg kommer videre ind på universitetet. Ja, jeg synes, det er en rigtig, rigtig god mulighed. Specielt for folk som mig, som netop har brugt et par år ude på arbejdsmarkedet, og nu er blevet det ældre også. Det vil sige, at jeg ikke bare kan komme ind på gymnasiet eller en almindelig HF. Så synes jeg, det er en fin mulighed, der er stillet for mig. Hvad er din idé? Jamen, jeg synes, at det er nogle fine lokaler. Altså, jeg må indrømme, at der er lavet en masse rygter, og man har en masse forbehold for VUC, men jeg synes rent faktisk, at det er nogle udmærkede lokaler. Jeg synes heller ikke, at det er overbefolket, og hele den her mangfoldighed, der er netop med, at man har ældre, der går i klassen sammen med yngre. Jeg synes, det giver som sagt en rigtig, rigtig god måde. Ja, i de fleste af dem synes jeg, at der er et rigtig, rigtig godt sammenhold. Jeg føler ikke, at der er nogen, jeg ikke kan snakke med. Jeg føler, at der er nogle af klasserne, hvor hvis man kun har et halvt års forløb, så ved jeg godt, at det nok ikke er nogen, jeg kommer til at snakke med efterfølgende. Men jeg føler ikke, at det er blevet holdt udenfor, eller at der er nogen, der ser ned på en. Jamen udover alt det faglige, vi har til fælles, så har vi også andre ting. Vi har et godt samspil, synes jeg, med, i hvert fald mellem de fleste lærere og kursister. Vi har det også rigtig hyggeligt, når vi står nede på gaden og ryger. Også i regnvejr. Selv ikke-rygerne, de følger med os helt ude på Jernbanegade, eller hvad den hedder.
Ja, så for at komme op i sengen om morgenen, så giver de os gratis morgenmad. Det er jo altid noget. Ja, altså bollerne skal vi selv smøre, vi skal også selv hente det. Men det står, vi kan bare tage. Ja, det lyder det næste for godt til at være sammen med det morgenmad, men det er da godt, man ikke er ryger, så kan jeg helt ud på vejen for at få det skidt i alle slags vejr. Ja, Steven, sådan er det. Jeg har også været ung og dum en gang, nu er jeg kun ung. Hey. Eller dum? Ej, det må jeg selvfølgelig ikke sige. Men jeg synes, vi skal runde af for nu og sige tak for den gang, og tak fordi I kom. Jamen, det var så let. Ja, det var alt, hvad Steven og Monopol havde at byde på denne gang. Vi siger farvel og tak, og fortsat god eftermiddag.